Jeg har lige lånt min veninde, så jeg kan vise jer en gang hurtig airbrush, hvordan man lægger sådan en her. Og så skal I huske på, at det er jo ikke kun til professionel brug, det er også til hjemmebrug. Så nu viser jeg bare hurtigt, hvordan at man først stikker de urene steder og de små steder, man gerne vil korrigere, og derefter, hvordan man laver en hurtig foundation. Nå, men Louise, hvis du lige lukker øjnene og sætter telefonen her i positur, så starter jeg med at larme lidt. Nu har Louise ikke så uren hud. Men der, hvor jeg gerne vil dække lidt ekstra, f.eks. her i næsefløjene, jeg starter med at give lidt ekstra. Så det fungerer ligesom concealer. Hvis man har en lille fin linje eller rynke, så er det rigtig godt at trække ud i huden, og så bagefter kan man bare lige hurtigt tørre her, så den ikke sætter sig i den fine linje. Nu er det ikke fordi Louise har noget betydning, men det er bare lige rigtig godt. Og så giver jeg den fuld skrue. Retter lige telefonen her på Louise. Og så laver jeg sådan lidt cirkulære bevægelser. Og så løfter jeg lige halsen op en gang. Og så giver jeg også lige her. Og prøv at kigge, Louise. Og så har hun bare lige fået en let airbrush.